på selve den her pude her. Nu skal jeg fylde korn i. Dem kan der godt få lyst med i ovnen. Ja, jeg har vel lige et dilemma. Jeg tror ikke, jeg har fået nævnt ud af den. Okay, der er også et hul her, kan jeg se. Ja, hallo, vi har en ny lytter igen. Hallo, det er Finn. Travlt. Ved du hvad, vi har lidt travlt, så vi går lige direkte til klokken. Finn, 23. Hør nu her. Hvad er navnet på Danmarks bedste aktiemand? Det skulle helt lort sammen. Det er forhåbentlig løgn. Nej. Jeg står ikke med tråd! Jeg står ikke med tråd. For satan dam. Jeg står ikke med tråd. Fuck, nu er jeg den her. Fuck. Så er der video. Det bliver på elementet der nu.